Hi guys, so today I will be reading some stories from this extremely huge book. It is the writer Hans Christian Andersen, and I'll be reading them in Danish since a lot of my subscribers enjoy the Danish talk. And if you people out there enjoy it, then then I might read them in English as well. Let's get to it. So it's a huge book. And in this book there is 24 stories of H.C. Andersen, but I just want to read a few of them. So the first of these stories is called Fyrtøjet. Der kom en soldat marcherende hen ad landevejen. 1-2, 1-2. Han havde sit tornyster på ryggen og en sabel ved siden, for han havde været i krig, og nu skulle han hjem. Så mødte han en gammel heks på landevejen. Hun var så ækel, hendes underlæbe hang lige ned på brystet af hende. Hun sagde: God aften, soldat, hvor du har en pæn sabel og et stort tornyster. Du er en rigtig soldat. Nu skal du få så mange penge, du bør eje. Tak skal du have, din gamle heks, sagde soldaten. Kan du se det store træ, sagde heksen, og pegede på et træ, der stod ved siden af dem. Det er ganske hult indeni. Der skal du krybe op i top. Så ser du et hul, som du kan lade dig glide ned igennem, og komme dybt ned i træet. Jeg skal binde dig en strik om livet, for at jeg kan hejse dig op igen, når du råber på mig. Hvad skal jeg så ned i træet, spurgte soldaten. Hente penge, sagde heksen. Du skal vide, når du kommer ned på bunden af træet, så er du i en stor gang. Det er ganske lyst, for der brænder over 100 lamper. Så ser du 3 døre. Du kan lukke dem op. Nøglen sidder i. Går du ind i det første kammer, da du ser midt på gulvet af en stor kiste. Ovenpå den sidder en hund. Han har et par øjne så store som et par tekopper. Men det skal du ikke bryde om. Jeg giver dig mit blåternede. Forklæde, det kan du brede ud på gulv. Gå så rask hen og tag hunden. Sæt ham på mit forklæde. Luk kisten op og tag lige så mange skillinger du vil. De er alle sammen kobber. Men hvis du hellere vil have sølv, så skal du gå ind i det næste værelse. Men der sidder en hund, der har et par øjne så store som et møllehjul. Men det skal du ikke bryde dig om. Sæt ham på mit forklæde og tag du af pengene. Vil du derimod gerne have guld, det kan du også få, og det er så meget du vil bære, når du går ind i det tredje kammer. Men hunden, som sidder på pengekisten, har her 2 øjne, hvert så stort som et rundetårn. Det er en rigtig hund, kan du tro. Men det skal du ikke bryde dig om. Sæt ham på mit forklæde, så gør han dig ikke noget, og tag du af kisten så meget guld du vil have. Det var ikke så galt, sagde soldaten. Men hvad skal jeg så give dig, din gamle heks? For noget vil du vel have, kan jeg tænke. Nej, sagde heksen. Ikke en eneste skilling vil jeg have. Du skal bare tage til mig et gammelt fyrtøj, som min bedste moder glemte, da hun sidst var dernede. Nå, jamen så lad mig få strikken om livet, sagde soldaten. Her er den, sagde heksen. Og her er mit blåternede forklæde. Så krøb soldaten op i træet, lå sig dumme ned i hullet, og stod nu, som heksen sagde, nede i den store gang, hvor de mange 100 lamper de brændte. Nu lukkede han den første dør op. Der sad hunden med øjnene så store som tekopper og glodede på ham. Du er en net fyr, sagde soldaten, satte ham på heksens forklæde og tog lige så mange kobberskillinger han kunne have i sin lomme, lukkede så kisten
satte hunden op igen og gik ind i det andet værelse. Ej, der sad hunden med øjnene så store som møllehjul. Du skulle ikke se så meget på mig, sagde soldaten. Du kunne få ondt i øjnene. Og så satte han hunden på heksens forklæde. Men da han så de mange sølvpenge i kisten, smed han alle de kobberpenge ned og fyldte lommen med sit tornister med det bare sølv. Nu gik han ind i et tredje kammer. Nej, det var ægelt. Hunden derinde havde virkelig 2 øjne så store som røvnetårn, og de løb rundt i hovedet, ligesom hjul. God aften, sagde soldaten og tog til kasketten, for sådan hund havde han aldrig set før. Men da han nu så lidt på ham, tænkte han, nu kan det jo være nok, løftede ham ned på gulvet og lukkede kisten op. Nej, Gud bevares, hvor var der meget guld. Han kunne købe for det hele København og kagekonerne, sukkergrise, alle tinsoldater, piske og gyngeheste, der var i verden. Jo, der var rigtig nok penge. Nu kastede soldaten alle de sølvskænge, han havde fyldt i sine lommer og sit tornister, og tog guld i stedet. Ja, alle lommerne, tornisteret, kasketten og støvlerne blev fyldte, så han knap kunne gå. Nu havde han penge. Hunden satte han op på kisten, slog døren i og råbte så op igennem træet. Hej, smag nu op, du gamle heks. Har du fyrtøjet med, spurgte heksen. Det er sandt, sagde soldaten. Det havde jeg rent glemt. Og nu gik han og tog det. Heksen hejste ham op, og så stod han igen på landevejen med lommer, støvler, tornister og kasket fulde af penge. Hvad vil du nu med det fyrtøj, spurgte soldaten. Det kommer ikke dig ved, sagde heksen. Nu har du fået penge. Giv mig bare fyrtøjet. Snik snak, sagde soldaten. Vil du straks sige mig, hvad du vil med det, eller jeg trækker min sabel ud og hugger dit hoved af? Nej, sagde heksen. Så huggede soldaten hovedet af hende. Der lå hun. Men han bandt alle sine penge ind i hendes forklæde, tog det som en bylt på ryggen, puttede fyrtøjet i lommen og gik lige ind til byen. Det var en dejlig by, og i de dejligste værtshus tog han ind og forlangte de allerbedste værelser med, som han holdt af, for nu var han rig, da han havde så mange penge. Tjeneren, som skulle pudse hans støvler, syntes rigtig nok, det var nogle løjerlige gamle støvler. Så en rig herre havde, men han havde ikke købt sig nogle nye. Næste dag fik han støvler at gå med, og klæder, som var pæne. Nu var soldaten blevet en fornem herre. Og de fortalte ham om alt den stads, som var i deres by, om deres konge, og hvilken nydelig prinsesse hans datter var. Hvor kan man få hende at se, spurgte soldaten. Hun er slet ikke til at få at se, sagde de alle sammen. Hun bor i et stort kobberslot med så mange mure og tårne om. Ingen andre end kongen tør gå ind og kigge til hende, fordi der er spået, at hun skal blive gift med en ganske simpel soldat. Og det kan kongen ikke lide. Hende gad jeg nok godt se, tænkte soldaten. Men det kunne han jo slet ikke få lov til. Nu levede han så lystigt, tog på komedie, kørte i kongens have og gav de fattige så mange penge. Det var smukt gjort. Han vidste nok fra gamle dage, hvor slemt det var ikke at eje en skilling. Han var nu rig, havde pæne klæder og fik sig så mange venner, der alle sagde, han var en rar. En rigtig kavaler, og det kunne soldaten godt lide. Men da han hver dag gav penge ud og fik slet ingen ind igen, så havde han til sidst ikke mere end 2 skillinger tilbage, og måtte flytte bort fra de smukke værelser, hvor han havde boet og op på et lille bitte kammer, helt inde under taget. Selv børste sine støvler og sy på dem med en stopnål. Og ingen af hans venner kom til ham, for der var så mange trapper at gå op ad. Det var ganske mørk aften, og han kunne ikke engang købe sig et lys. Men så huskede han på, at der lå en lille stump i det fyrtøj, han havde taget i det hule træ, hvor heksen havde hjulpet ham ned. Han fik fyrtøjet og lysestumpen frem, men lige i det han slog ild, og knisterne fløj fra flintesten, sprang døren op, og hunden, der havde øjne så store som et par tekopper, og som han havde set ned under træet,
stod foran ham og sagde: Hvad befaler min herre? Hvad for noget, sagde soldaten. Det var jo et morsomt fyrtøj. Kan jeg således få, hvad jeg vil have? Skaf nogle penge, sagde han til hende. Og vips var den borte. Vips var den tilbage og holdt en stor pose fuld af skillinger i sin mund. Nu vidste soldaten, hvad det var for et dejligt fyrtøj. Slog han en gang, kom hunden, der sad på kisten med kobberpengene. Slog han 2 gange, kom den, som sad på sølvpengene. Og slog han 3 gange, så kom den, der sad på guldpengene. Nu flyttede soldaten ned i de smukke værelser igen, kom i de gode klæder, og så kendte straks alle hans venner ham, og de holdt så meget af ham. Så tænkte han engang: det er dog noget løjerligt noget, at man ikke må få den prinsesse at se. Hun skulle være så dejlig, siger de alle sammen. Men hvad kan det hjælpe, når hun altid skal sidde inde i det store kobberslot med de mange tårne? Kan jeg det slet ikke få hende at se? Hvor er nu mit fyrtøj? Og så slog han ild, og bips kom hunden med øjne så store som tekopper. Det er rigtigt nok. Midt om natten, sagde soldaten. Men jeg vil så indvendigt gerne se prinsessen bare et lille øjeblik. Hunden var straks ude af døren, og før soldaten tænkte på det, så han ham igen med prinsessen. Hun sad og sov på hundens ryg, og var så dejlig, at enhver kunne se, at det var en virkelig prinsesse. Soldaten kunne slet ikke lade være med at kysse hende, for det var en rigtig soldat. Hunden løb så tilbage igen med prinsessen, men da det blev morgen, og kongen og dronningen skænkede til, sagde prinsessen, hun havde drømt sådan en underlig drøm i nat om en hund og en soldat. Hun havde reddet på hunden, og soldaten havde kysset hende. Det var som en pæn historie, sagde dronningen. Nu skulle en af de gamle hofdamer våge ved prinsessens seng næste nat for at se, om det virkelig var en drøm, eller hvad det kunne være. Soldaten længte så forskrækkeligt efter igen at se den dejlige prinsesse, og så kom hun om natten, tog hende og løb alt, hvad den kunne. Den gamle hofdame tog vandstøvler på og løb lige så stærkt bagefter. Da hun nu så, at de var blev borte inde i et stort hus, tænkte hun. Nu ved jeg, hvor det er, og skrev med et stykke kridt et stort kors på porten. Så gik hun hjem og lagde sig, og hunden kom også igen med prinsessen. Men da han så, at der var blevet skrevet et kors på porten, hvor soldaten boede, tog han også et stykke kridt og satte kors på alle portene i hele byen. Og det var klogt gjort, for nu kunne hofdamen jo ikke finde den rigtige port, når der var kors på dem alle sammen. Om morgenen tidligt kom kongen og dronningen, den gamle hofdame og alle officererne for at se, hvor det var, prinsessen havde været. Der er det, sagde kongen, da han så den første port med et kors på. Nej, der er det, min søde mand, sagde dronningen, der så den anden port med kors på. Men der er et, og der er et, sagde de alle sammen. Hvor de så, var der kors på portene. Så kunne de nok se, at det kunne ikke hjælpe noget, at de søgte. Men dronningen var nu en meget klog kone, der kunne mere end at køre i kar. Hun tog sin store guldsaks, klippede et stykke silketøj i stykker og syede så en lille nydelig pose. Den fyldte hun med små, fine boghvede gryn. Bandt den på ryggen af prinsessen, og da det var gjort, klippede hun et lille hul i posen, så grynene kunne drysse hele vejen, hvor prinsessen kom. Om natten kom hunden igen, tog prinsessen på sin ryg og løb med hende hen til soldaten, der holdt så meget af hende, og ville så gerne have været en prins for at få hende til kone. Hun mærkede slet ikke, hvorledes grynene dryssede lige henne fra slottet og til soldatens vindue, hvor han løb op ad muren med prinsessen. Om morgenen så da kongen og dronningen nok, hvor deres datter havde været henne, og så tog de soldaten og satte ham i kasjotten. Der sad han. Hvor var der mørkt og kedeligt. Og så sagde de til ham, i morgen skal du hænges. Det var ikke morsomt at høre, og sit fyrtøj havde han glemt hjemme på værtshus. Om morgenen kunne han mellem jernstængerne i det lille vindue se folk skynde sig ud af byen for at se ham blive hængt. Han hørte trommerne og så soldaterne marchere. Alle mennesker løb afsted. Der var også en skomagerdreng med skødeskin og tøfler på. Han travede sådan i galop, at hans ene tøffel fløj af,
og lige hen mod muren, hvor soldaten sad og kiggede ud mellem jernstængerne. Ej, du skomagerdreng. Du skal ikke have sådan et hastværk, sagde soldaten til ham. Der sker ikke noget, før jeg kommer. Men vil du ikke løbe hen, hvor jeg har boet, og hente mig mit fyrtøj, så skal du få 4 skilling. Men du må tage pindene med dig. Skomagerdrengen ville gerne have de 4 skilling, og pilede afsted hen efter fyrtøjet. Gav soldaten det, og ja, nu skal vi få at høre. Uden for byen var der muret en stor galge, og rundt om stod soldaterne og mange 100.000 mennesker. Kongen og dronningen sad på en dejlig trone lige over for dommeren og hele rådet. Soldaten stod allerede op på stien, men da de ville slå strikken om hans hals, sagde han, at man jo altid tillod en synder, før han udstod sin straf, at få et uskyldigt ønske opfyldt. Han ville så gerne ryge en pibe tobak. Det var jo den sidste pibe, han fik i denne verden. Det ville nu kongen ikke sige nej til, og så tog soldaten sit fyrtøj og slog ild. 1, 2, 3, og der stod alle hundene. Den med øjne så store som tekopper, den med øjne så som møllehjul, og den der havde øjne så store som rundetårn. Hjælp mig nu, at jeg ikke bliver hængt, sagde soldaten. Og så for hundene ind på dommerne og hele rådet, tog en ved benene og en ved næsen, og kastede mange meter op i vejret, så de faldt ned og blev slået helt i stykker. Jeg vil ikke, sagde kongen, men den største hund tog både ham og dronningen, og kastede dem bagefter alle de andre. Da soldaterne forskrækkede, og alle folkene råbte, lille soldat, du skal være vor konge og have den dejlige prinsesse, så satte de soldaten i kongens karet, og alle 3 hunde dansede foran og råbte, hurra! Og drengene pib i fingrene, og soldaterne præsenterede. Prinsessen kom ud af kobberslottet og blev dronningen, og det kunne hun godt lide. Brylluppet varede i 8 dage, og hundene sad med til bords og gjorde store øjne. Så det var så historie nummer 1, der hed Fyrtøjet. Jeg tænker at læse historie nummer 2 også, fordi der er simpelthen så mange gode historier her i. Så jeg skal lige have en tår kaffe, og så er vi klar til historie nummer 2. Så skal vi videre til historie nummer 2. Den hedder Hyrdinden og Skorstensfejeren. Har du nogensinde set et rigtig gammelt træskab, ganske stort af alderdom og skåret ud med snirkler og løvværk? Just sådan et stod der i den dagligstue. Det var arvet fra oldemoder og udskåret med roser og tulipaner fra øverst til nederst. Der var de underligste snirkler, og mellem dem stak små hjorte hovedet frem med mange takker. Men midt på skabet stod snittet en hel mand. Han var rigtig nok grinagtigt at se på, og grine gjorde han. Man kunne bare ikke kalde det at le. Han havde givet bukkeben, små horn i panden og et langt skæg. Børnene i stuen kaldte ham altid givet på bukkebens over og under generalkrigskommandærsergent, for det var et svært navn at sige, og der var ikke mange, der får den titel. Men at lade ham skære ud, det var også noget. Dog nu var han der jo. Altid så han hen til bordet under spejlet, for der stod en yndig lille hyrdinde af porcelæn. Skoene var forgyldte, kjolen nydeligt hæftet op med en rød rose, og så havde hun guldhat og hyrdestav. Hun var dejlig. Tæt ved hende stod en lille skorstensfejer, så sort som kul, men i øvrigt også af porcelæn. Han var lige så ren og pæn som nogen anden. At han var skorstensfejer, det var jo bare noget, han forestillede. Porcelænsmanden kunne lige så godt have gjort ham til en prins, for det kom ud på et. Der stod han med sin stige så nydeligt, og med et ansigt så hvidt og rødt som en pige. Og det var egentlig en fejl, for lidt sort kunne det godt have været. Han stod ganske nær ved hyrdinden. De var begge to stillede, hvor de stod, og da de nu var stillede, så havde de forlovet sig.
De passede jo til hinanden. De var unge folk. De var af samme porcelæn, og begge lige skrøbelige. Tæt ved dem stod der nok en dukke, der var 3 gange større. Det var en gammel kineser, som kunne nikke. Han var også af porcelæn og sagde, at han var bedstefader til den lille hyrdinde. Men det kunne han nok ikke bevise. Han påstod, at han havde magt over hende, og derfor havde han nikket til Gedebukkebens over- og undergeneral krigskommandørsergeant, der friede til den lille hyrdinde. Der får du en mand, sagde den gamle kineser. En mand, som jeg næsten tror er af mahonitræ. Han kan gøre dig til Gedebukkebens over- og undergeneral krigskommandørsergeantinde. Han har hele skabet fuldt af sølvtøj, foruden hvad han har i de gamle gemmer. Jeg vil ikke ind i det mørke skab, sagde den lille hyrdinde. Jeg har hørt sige, at han har derinde 11 porcelænskoner. Så kan du være den 12., sagde kineseren. I nat, så snart det kanager i det gamle skab, skal I have bryllup, så sandt som jeg er king kineser. Og så nikkede han med hovedet og faldt i søvn. Men den lille hyrdinde græd og så på sin hjertes allerkæreste porcelænsskorstensfejer. Jeg tror, jeg vil bede dig, sagde hun, om at du vil gå mig med ud i den vide verden, for her kan vi jo ikke blive. Jeg vil alt, hvad du vil, sagde den lille skorstensfejer. Lad os straks gå. Jeg tænker nok, jeg kan nære dig ved mit arbejde. Bare vi var vel nede ved bordet, sagde hun. Jeg bliver ikke glad, før vi er ude i den hvide verden. Og han trøstede hende og viste, hvor hun skulle sætte sin lille fod på de udskårne kanter og det forgyldte løvværk ned om bordbenet. Sin stige tog han også til hjælp, og så var de nede på gulvet. Men da de så hen til det gamle skab, var der sådan et rør. Alle de udskårne hjorte stak hovederne længere frem, rejste takkerne og drejede med halsen. Gedebukkebens over- og undergeneral krigskommandørsergeanten sprang højt i vejret og råbte over til den gamle kineser. Nu løber de! Nu løber de! Der blev de lidt forskrækket og sprang hurtigt op i skuffen til forhøjningen. Her lå 3-4 spil kort, som ikke var komplette, og et lille dukketeater, der var rejst op, så godt det lod sig gøre. Der blev spillet komedie, og alle damerne, både ruder og hjerter, klør og spader, sad i første række og viftede sig med deres tulipan. Og bag ved dem stod alle knægterne og viste, at de havde hovedet, både for oven og for neden, således som spillekort har det. Teaterstykket handler om 2, som ikke måtte få hinanden og hørte ingen grad derover, for det var ligesom hendes helt egen historie. Det kan jeg ikke holde ud, sagde hun. Jeg må op af skuffen, men da de kom op på gulvet og så op til bordet, så var den gamle kineser vågnet og rokkede med hele kroppen. Han var jo en klump forneden. Nu kommer den gamle kineser, skreg den lille hyrdinde, og så faldt hun lige ned på sin porcelænsknæ. Så bedrøvet var hun. Jeg får en tanke, sagde skorstensfejeren. Skulle vi krybe ned i den store potpourri-krukke, der står i krogen? Der kan vi ligge på roser og lavendler og kaste salt i øjnene på ham, når han kommer. Det er ikke nok, sagde hun. Desuden ved jeg, at den gamle kineser og potpourri-krukken har været forlovet, og der bliver altid lidt godhed tilbage, når man har så ladet sig stået i sådan et forhold. Nej, der er ikke andet for, end at gå ud i den hvide verden. Har du virkelig mod til at gå med mig ud i den hvide verden, spurgte skorstensfejeren. Har du betænkt, hvor stor den er, og at vi måske aldrig mere kommer her tilbage? Og skorstensfejeren så ganske stift på hende og sagde han, min vej går gennem skorstenen. Har du virkelig mod til at krybe med mig gennem kakkelovnen, både gennem trumlen og røret? Så kommer vi ud i skorstenen, og der kan jeg virkelig komme frem. Vi stiger så højt, at de ikke kan nå os, og øverst oppe er der et hul ud til den hvide verden. Og han førte hende hen til kakkelovnsdøren. Der ser sort ud, sagde hun, men hun gik dog med ham, både gennem trumlen og gennem røret, hvor det var bælmørk nat. Nu er vi i skorstenen, sagde han, og se, ovenover skinner den dejligste stjerne. Og det var en virkelig stjerne på himlen, der skinnede lige ned til dem.
ligesom om den ville vise dem vejen. Og de kravlede og de kryb en frygtelig vej. Var det så højt, så højt. Men han løftede og lettede. Han holdt hende og viste de bedste steder, hvor hun skulle sætte sine porcelænsfødder. Og så nåede de lige op til skorstensranden, og på den satte de sig, for det var rigtig nok trætte. Og det havde de også grund til at være. Himlen med alle sine stjerner var ovenover, og alle byens tage nedenunder. Det så vidt omkring, så langt ud i verden. Den stakkels jødinde havde aldrig tænkt sig det således. Hun lagde sit lille hoved op til skorstensfejer og græd, så et kulder sprang af hendes livbånd. Det er alt for meget, sagde hun. Det kan jeg ikke holde ud. Verden er alt for stor. Gid jeg igen var på det lille bord under spejlet. Jeg bliver aldrig glad for jer der igen. Nu har jeg fulgt dig ud til den hvide verden. Nu må du godt følge mig hjem igen. Det er som du holder noget af mig. Og skorstensfejeren talte fornuftigt til hende. Talte den gamle kineser om gedebukke Bens over- og undergeneral krigskommandør sergeanten, men hun hulkede så frygteligt og kyssede sin lille skorstensfejer, så han ikke kunne andet end at få hende, skønt det var galt. Og så kravlede de igen med stor besværlighed ned ad skorstenen, og de kryb gennem truppen og røret. Det var slet ikke rart, og så stod de i den mørke kakkelovn. Der lurede de bag døren for at vide, hvorledes det stod til i stuen. Der var ganske stille. De kiggede ud. Ak, der lå midt på gulvet den gamle kineser. Han var faldet ned af bordet, da han ville følge efter dem, og lå slået i 3 stykker. Hele ryggen var gået af i en stump, og hovedet lå trillet hen i en krog. Gedebukkebens over- og undergeneral krigskommandør sergeanten stod, hvor han altid stod, og tænkte over, det er frygteligt, sagde den lille hyrdinde. Gamle bedstefader er slået i stykker, og vi er skyld deri. Det kan jeg aldrig overleve. Og så bred hun sine små bitte hænder. Han kan klinkes endnu, sagde skorstensfejeren. Han kan meget godt klinkes. Vær bare ikke så fortvivlet, når de limer ham i ryggen og giver ham en god klinke i nakken. Så vil han være så god som ny igen og kan sige så mange ubehageligheder. Tror du, sagde hun. Og så kryb de igen op på bordet, hvor de før havde stået. Se, så langt kom vi, sagde skorstensfejer. Så kunne vi have sparet os al den ulejlighed. Bare vi havde den gamle bedstefader klinket, sagde hønen. Kan det være så dyrt? Og klinket blev han. Familien lå ham lime på ryggen. Han fik en god klinke i halsen. Han var så god som ny. Men nikke, det kunne han ikke. De er nok blevet hovmodige, siden de har været slået i stykker, sagde gedebukkebens over- og general krigskommandør sergeanten. Jeg synes dog ikke, at det er noget at gøre så stort nummer ud af. Skal jeg have hende, eller skal jeg ikke have hende? Og skorstensfejeren og den lille hyrdinde så rørende på den gamle kineser. De var så bange for, at han skulle nikke. Men han kunne ikke, og det var ubehageligt for ham at fortælle til en fremmed, at han havde bestandig en klinke i nakken. Og så blev de porcelænsfolk sammen, og de velsignede bedstefaders klinke og holdt af hinanden, til de gik i stykker. Så det var lige 2 historier for i dag af den gode bog her. Så jeg håber, I nød den. Det er ikke nemt at læse sådan noget, der er skrevet i så gammel tid, fordi at det er ikke den måde, vi snakker på i dag. Så det er lidt svært at udtale nogle gange. Så derfor så gik det ikke altid sådan helt fantastisk med at læse. Jeg vil nu bare lige slå på engelsk og lige forklare lidt omkring videoen og lige takke af. So guys, that was it for my storytelling. It was 2 stories in Danish. And as I said, then it was not the easiest read because it is old stories and it is not something that we usually read today, and there's a lot of words and a lot of phrases that you don't say today, so it was a little bit stumpy sometimes, so sorry about that, but you most likely did not understand it anyways, but I just want to say that it was not the easiest read out there. And if you guys enjoyed that, then I can of course
make it like a series and read some more stories also in English if any of you guys want to hear that as well, if you find the stories interesting with this writer H.C. Andersen, Hans Christian Andersen. So thank you for listening to my story here, and good night.